Hej. 5 minutters yogaøvelser til dig. Øvelserne udføres fra stående, allerhelst med bare fødder eller med strømper på, uden sko. Du behøver ikke at folde yogamåtten ud, du behøver ikke have yogatøj på. Start med at stå med fødderne i hoftebreddes afstand. Lad ydersiden af fødderne danne nogenlunde parallelle linjer og forsøg at sprede tæerne. Vi træner balancen her ved det første. Lad armene ned langs siderne. Og næste gang du indånder, så løft hælene fra jorden. Og når du udånder, sænk hælene, men løft og spred tæerne. Det samme igen i takt med åndedrættet. Når du indånder, løft hælene. Og når du udånder, sænk hælene, løft og spred tæerne. Igen, når du indånder, løft hælene. Og ved udåndingen, sænk hælene, men løft og spred så tæerne. Næste gang, at du sænker hælene, hold hælene i jorden. Hold tæerne spredte i underlaget. Læg vægten over i venstre fod. Kom op på højre fodstær. Enten bliv der, eller hvis du har mulighed for det, så løft højre knæ. Kan det lade sig gøre, så løft knæet så højt, at du har mulighed for at flette fingrene omkring knæet. Hold tæerne på højre fod løftet, så de ikke dropper nedad. Det giver mere aktivitet, både til det løftede ben, men mærker også, om du kan stå med et stærkt standben. Herefter indånd først, og ved udåndingen sænk højre fod tilbage ned i jorden. Læg vægten over i højre fod. Spred tæerne på højre fod. Kom op på venstre fods tær. Enten bliv der, hvis det er det, balancen tillader, eller også løft venstre knæ, hvis du har mulighed for det. Flet fingrene omkring venstre knæ. Stå med et aktivt standben. Aktiv mave og ret overkroppen op. Mærk, hvordan balancen er på denne her side. Og så en indånding først, og ved udåndingen sænk foden. Vi starter allerfør, så læg vægten over i venstre fod på ny, spred tæerne på venstre fod. Og så når du er klar til det, ved en indånding, løft højre knæ, have tæerne løftet, aktiv mave, ret overkroppen op. Og herfra ved en udånding send højre fod til ydersiden af venstre. Stå på begge fodsåler. Vi er klar til et sidestræk. Med venstre hånd ved venstre side af hoften, eller yderlåret. Indånd og ræk højre arm op. Udånd sidebøj over mod venstre. Derefter før din venstre hånd op og grib omkring højre arm, har hovedet mellem armene. Og stå et øjeblik i sidestrækket. Forlæng langs højre side af kroppen. Mærk, hvordan det mærkes at forlænge højre side af kroppen. Stå her nogle åndedræt. Og så en indånding først, og ved udåndingen send armene ud langs siderne ned, og send højre fod tilbage ved højre. Læg vægten over på højre fod, spred tæerne på højre fod. Kom op på venstre fods tæer, løft tæerne, løft knæet, og flet fingrene omkring knæet. Aktiv mave, træk naven ind, ret overkroppen op. Og herefter bring venstre fod til ydersiden og højre. Begge fodsåler i jorden hvis muligt. Af højre hånd ved ydersiden af hoften eller låret. Indånd, ræk venstre arm op. Udånd, sidebøj over mod højre. Derefter så kan du ved en indånding føre den venstre arm op. Og ved udåndingen gribe fat omkring armen. Forlæng langs venstre side af kroppen. Mærk sidestrækket. Træk vejret, mens du står i stillingen. Og så ved en indånding. Stille og roligt er klar til at komme ud af stillingen. Og udånd send venstre fod tilbage i jorden. Have vægt på begge fødder. Derefter så ved en indånding rulle skuldrene frem og op. Udånd send skuldrene tilbage og ned nogle enkelte gange. Og næste gang, at skuldrene de sendes bagud, så er det et stående twist fra side til side. Du kan eventuelt indånde over mod venstre, udånde over mod højre. Lad hovedet følge med, sådan som det føles rart. Og så derefter afslut
Eventuelt stå et øjeblik med lukkede øjne. Lige mærk de umiddelbare fornemmelser i kroppen. Og så herefter, når du er klar til det, blink øjnene åbne. Og så fortsæt din dag, enten med det du var i gang med før, eller med noget nyt, du ønsker at gå i gang med nu. Ha' en rigtig god dag. Tak herfra.